Okay. What's up, people? Okay, den her gang, så er det den første nytår, og jeg helt ærligt, jeg gider ikke YouTube mere. Så ved du, hvad vi gør? Så vi har Miku her. Vi har en Asuka. Lige må på røven. Så jeg gider ikke det her shit mere. Så ved du, hvad vi gør? Vi laver en lorte-unboxing. Men det her, den har jeg fået fra Kickstarter, ikke? Som du kan se her. Prøv at se her. Så kan du se her, at det her, det er Minute RPG, som er en del af Kickstarter. Det her, det er Next Generation af Dungeons & Dragons. Og hvis I ved, hvad Dungeons & Dragons det er, så ved jeg ikke, hvem I er. Ja. Fordi Fortnite, det kan lige så godt hjælpe. Okay. Okay. Fuck that shit. Så, hvad er det? Shit. Okay. Oh, fuck. Ja, fuck that. Okay, der er nogle forskellige ting her. For det første, så er det instructions manualen. Så det her Minute RPG, det er en miniature Dungeons & Dragons med meget få, hvad skal man sige, få stories, få mechanics, meget simpelt, meget enkelt, ikke? Så, I kan se her, at der er nogle forskellige kort her, som freaking kan, hvis jeg kan åbne den, sådan der. Jeg gider det shit. Jeg hader unboxing videoer, men jeg laver det, I don't know why, men jeg laver det alligevel. Så, nu kommer det specielle her. Hvis du kan komme herover og se, så, jeg mister lige noget. Hvad er det? Så, vi har forskellige typer af kort. Vi har, jeg kan lige vise jer dem. Vi har baggrunde, vi har professioner, vi har advantages, og vi har abilities, og vi har, der var references. Det er fra en, ja, det er bare en generel reference, hvad de forskellige ting gør. Så, den er meget enkelt, meget simpelt. Og instruktionen, den er mega lille, prøv at se her, hvor lille den er. Så lille er den. Så, det er meget simpelt, det man skal gøre. Det er, at der er selvfølgelig en GM, en DM, whatever, som vælger nogle forskellige kort ud. De røde, de symboliserer, hvordan, eller den thread. Så for eksempel, så kan vi tillade os, og det her er de forskellige kategorier. Så læg mærke til, at der står her sådan en krone, der står sådan en lille, hvad hedder det, loop. Ja, det er faktisk underligt. Børn ved jo ikke, jo, måske ved børn, hvad det er, men whatever. Men det her er for eksempel space tema, og det her er sådan noget mere, hvad hedder det, I don't know. Kongelig tema, men alt sådan noget her, det kan I se, hvad det er for noget. Så vi har vores thread, vi har vores fokus, vi har vores scene, og vi har vores komplikationer. Det der pointen her, det er, at du vælger din thread, altså dine, hvad hedder det, jeg ved fandme ikke, hvad det hedder på dansk, dine problematikker, du vælger, hvad for nogle ting, man skal fokusere på i historien, og hvad for en scene, du skal vælge. Så for eksempel, hvis nu vi er totalt random gangsters, ikke? Så siger vi for eksempel, vi skal tage en, oh ja, vi kan tage en kriminel witchcoven, så det er en eller anden, hvad hedder det, heks, og det er vores thread, der er sket et eller andet, det er noget som DM, og det GM kan bestemme. Og så er der noget en fokus, og fokusen den beskriver, hvad for en historie er det fokuserer på, om det er noget med piloten at gøre, om det er noget med shamanen at gøre, om det er noget med infiltration at gøre, alt muligt andet. Så, og så fortsætter det på den måde. Og afhængig af hvad man vælger, så er der forskellige ting, der kommer. Så der er de her challenges, der kommer til at være. De her challenges, de gør, at du skal rulle de her dices her. Og det er specifikt. Og jeg var lige i tvivl om, om de var selvlysende, men det er de også. Så, meningen er, at du skal rulle med de her dices her. Og de er faktisk selvlysende. Og afhængig af det, så kan DM eller GM vælge, om det er okay eller ej. Så det er meget simpelt, meget enkelt. Og der er forskellige typer af dem, altså du kan se, at der er en hel masse, du kan vælge fra. Det her, det er Kickstarter. Og det fedeste er faktisk, at du begynder at behøve terningerne, læg mærke til de her numre, jeg mener, det er dem nemlig, som bestemmer, at du kan faktisk vælge karakter her. Du kan vælge for en karakter, du kan være en trader for eksempel, hvis du vil det. Men altså, igen, der er de her terninger, jeg skal være sikker på, om det er dem. Nå, det er det ikke, det er det ikke. Jo, det er det. Du kan bruge de her tal her, til faktisk at vælge. Læg mærke til, at for eksempel der står 2 her, der står 3 her, med de her streger her. Så dem kan du vælge, og så bruge i stedet for, som tal, hvis du vil det. Så der er masser af muligheder. Det er det meget enkelt, det er meget interessant, det er meget simpelt. Og det står på det her. Det alt står på det her. Så, done! Vi er done! Jeg gider ikke YouTube mere, det er bullshit! Look at shit, give me that.